Mine damer og herrer, velkommen til finalen til DM Stand-Up 2003 på Comedy Zoo. Det er rigtigt, jeg er gået hen og blevet single. Det blev jeg her for et par 30 år siden. Tillykke med det. Det var flot gået. Det, der oftest kommer, det er jo det der med, jamen, hvis det skal være så pisse sjovt, hvorfor har du så ikke været med på sådan en DVD? Og det har jeg også. Den er bare ikke lovlig i Danmark. Hotnex, hun kiggede op på Rådhuset. Det gik fint. Hun sagde ja. Nogle gange, når vi skal til at spise, så kommer folk med der. God appetit. Ja, god har jeg da så. Jamen, det siger man da ikke. Du siger da heller ikke, køre noget ordentligt til Torkild Thuring, eller det skal nok gå til Jason Watt. Altså... Hvis du bare stiger op. Altså man kan jo formulere det så enkelt som, hvis du ikke gør noget ved den her overvægt i dag, så er det det, der kommer til at slå dig ihjel den dag, du dør, medmindre du bliver kørt over i trafikken. For de her to hold handler det kun om at vinde. Løb, fremad! Det når han aldrig. Godt gået, Henrik Vold. Hvor fanden er det? Vi skal til dans. Også dig. Ud! Hvad? Nu tager jeg en tur til Holland. Hej, og velkommen til mit hjem. Ej, hvor er det hyggeligt. Hvor bor du da dejligt. Ja, men tak. Må jeg se? Altså, må jeg gerne spørge, hvor lang tid du har øvet dig på det der, Henrik? Den rigtige grund til, ja, selvfølgelig vil jeg gerne have et bedre helbred, men den rigtige grund til, at man som overvægtig rent faktisk gerne vil tabe sig, det hænger sammen med, at selvfølgelig vil man gerne være attraktiv ind på kødmarkedet og ligesom komme ind i det dating game. Det er jo også meget fint. Jeg tager hele kampen. Jeg taber mig 100 kilo, så viser det sig kraftedeme, de går op i personlighed.